Hej, jeg hedder Bjørn Bay, og i den her video vil jeg fortælle om fertilitetsbehandling med insemination. Forud for en behandling vil jeg have været igennem en indledende samtale, hvor vi har fastlagt en eventuel årsag til behandling og prøvet at skræddersy det mest optimale forløb til netop dig eller jer. Inseminationsbehandling det er en mild form for fertilitetsbehandling. Det kræver, at man har normal eller kun let nedsat sædkvalitet. Det kræver, at der er normale forhold i æggelederne, at der er åben passage. Det er også bedst at fungere mest optimalt, hvis kvinden er maks i slut 30'erne. Inseminationsbehandling foregår ved, at man optimerer alle de naturlige aspekter af graviditetsdannelse. Man monitorerer med ultralyd ægdannelsen i æggestokkene. Det kan være i helt naturlig cyklus, men det kan også være foregået af stimulation af ægdannelse og modning. Når man scanner med ultralyd, så kan man fastlægge det mest optimale tidspunkt for ægløsningen. Og ægløsningen kan fremprovokeres, så man ved præcis, hvornår den er der, så timingen er helt i orden. På den dag, hvor man har ægløsningen, der laver man en oprensning af sæden, så man kun har de allerbedste sædceller med de allerbedste svømmekvaliteter. Og de her sædceller de placeres inde i livmoderhulrummet med hjælp af et tyndt kateter. Og på den måde så skal sædcellerne svømme meget kortere, og man opnår et meget højere antal sædceller ude omkring ægget. Det øger chancen for graviditet. Chancen for graviditet ved insemination, den er god, hvis man bruger det til det rigtige og det rigtige antal gange. Vi ved, at når man er et ungt og sundt par, og man netop beslutter sig for at etablere en graviditet, så vil chancen per måned i starten være omkring 20%. I løbet af det første halvår er der omkring 50%, der opnår en graviditet, og ca. 85% opnår en graviditet inden for 12 måneder. Hvis man ikke har opnået en graviditet inden for 12 måneder, så er chancen betragteligt lavere, måske 3-5%. Hvis man laver inseminationsbehandling, som jo er en mild behandling, så kan man faktisk komme tilbage på de 20-25% per cyklus. Det synes vi er effektivt, når man betragter det, at det også er en meget mild behandling. Hvis man opnår en graviditet, så vil vi lave en graviditetsscanning nogle uger senere. Og hvis man ikke opnår en graviditet, jamen så vil man oftest prøve igen. Eventuelt ændre lidt på behandlingen og prøve op til i alt 3 gange. Hvis man stadig ikke har opnået en graviditet, jamen så har man mulighed for at gå videre med en lidt mere intensiv behandling, som til gengæld er meget mere effektiv.